Hallo? Kan jeg ikke lige ringe til dig senere? Fordi jeg kan ikke tale lige nu. Jeg kan ikke snakke lige nu. Fordi jeg er en elevator. En elevator. Hvor mange gange har jeg ikke sagt, at du ikke skal ringe til mig, når jeg er en elevator? Ja. Ja. Jeg elsker også dig. Jeg elsker også dig. Vi ses. Hej. Hallo, det er kongen. Hej, pikfjæs. Hvad så, pikfjæsing? Går det godt? Hvad fanden laver du? Ja, det gør du bare med din mor. Kusse, kan du sige det? Kusse! K-U-S-S-E. Kusse! Ja, ligesom din mors. Ej, det er ordentligt. Hvad? Går det godt? Nej, du forstyrrer ikke. Jeg står bare lige i elevatoren. Den, jeg laver på din mor. Ej. Ja. Bare for sjov. Nå, men hvad? Okay. Jamen, vi ses bare. Ja. Okay. Kusse. Ej. Den, jeg laver på din mor.